På Idrætshøjskolen i Sønderborg tager vi på snehuletur, når vi er i Italien i uge 5. For at være med skal man have eventyrlyst og minimum 5-6 ugers erfaring på ski. Ses vi? Det tror jeg nok, vi gør. And here's to you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you will know. Whoa. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven knows a place for those who pray. Way, way. Nu er det blevet mørkt, og vi har fået bygget vores snehuler. Jeg går lige en tur rundt og kigger i de forskellige snehuler, så I kan se, hvad det er, I kommer ud og oplever, når I skal på snehuletur. Stroll around the grounds until you feel at home. And here's to you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you will know. Det er morgen nu, og vi er lige stået op. Som I kan se, så er solen lige stået op over bjergene. Det er utroligt smukt hernede i Italien. De fleste ligger og sover lige nu. Så jeg vil lige gå ind og vise jer, hvordan det ser ud, når man ligger og sover i en snehule. Hide it in a hiding place where no one else goes. Come on. Put it in your pantry and your cupcakes. Oh, it's a little secret, just a Robinson's affair. Godmorgen, Lærke. Godmorgen. Har du sovet godt? Fantastisk. Helt fantastisk. Ikke frosset et eneste minut. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven knows a place for those who pray. Away, away. Kære I tog Estlands kammer, historien om vor tur. Italo var vores guider, Andreas med som mor. Først sendte vi liftkortet, og så blev Line væk. Og til en kaotisk start var humøret højt. What's that you say, Mrs. Robinson? Jolton Joe's left and gone away, away.